Folkeparti blev stiftet i 1995. Grunden til det var, at nogle politikere i Fremskridtspartiet var utilfredse i forhold til partiets regler inden for udlændingepolitik. En af Dansk Folkepartis store mærkesager er, at den der spillet rigtig meget på. Det der lidt halvstrenge udlændingepolitik. Dansk Folkepartis udlændingepolitik, den går ud på, at de gerne vil have udlændinge og indvandrere til Danmark, men de kun er det antal udlændinge, som Danmark kan absorbere. Så de vil ikke have nogle udlændinge og indvandrere, som går ubeskæftiget rundt, som ikke har job. Men til gengæld vil de gerne en udlænding ind, som kan integrere sig i samfundet, lære dansk og have en uddannelse i Danmark og få et job. Og så for at finde ligesom dem, så er det noget, det der kalder et pointsystem, som giver point til de udlændinge, som har lært dansk og har fået en uddannelse i Danmark, og lad dem blive, og resten er de så interesserede i at sende hjem. Dansk Folkepartis anden mærkesag er, at de er imod EU. De er imod EU, fordi de mener, at den danske riges grundlov er den vigtigste, og derfor er der intet, der skal overgå den. De vil dog gerne have lidt samarbejde med Europa i form af handels- og miljøpolitik. Den blå streg på grafen viser antallet af mandater, Dansk Folkeparti har fået ved de seneste folketingsvalg. I 1998 havde partiet fået 13 mandater, mens de til det seneste folketingsvalg i 2007 havde hele 25 mandater. Dansk Folkeparti er altså et parti i klar fremgang. Samtidig med at partiet får flere og flere mandater, får de også mere og mere indflydelse, særligt på udlændingepolitikken, som de har været med til at sætte meget af i år. Siden 1995, da Dansk Folkeparti blev stiftet, har deres værdigrundlag været sådan her. Dansk Folkepartis formål er at hævde Danmarks selvstændighed, at sikre det danske folks frihed i eget land, samt at bevare og udbygge folkestyre og monarki. Vi er forpligtet af vores danske kulturarv og vores ansvar over for hinanden som folk. Sådan er det stadig den dag i dag. Og Dansk Folkeparti har fået mange vælgere på deres strenge udlændingepolitik for at bevare det danske samfund. Dansk Folkeparti er det mest højreorienterede parti i Folketinget. De danner regering sammen med Venstre og de konservative og går under navnet VKO. I denne valgkamp har Venstre været ude udtalt som, at det er Venstre, som sætter dagsordenen, og ikke Dansk Folkeparti. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg råd derfra min verden går. Du danske sprog, du er. Danmark er et dejligt land. Derfor vil vi i Dansk Folkeparti kæmpe for et bedre Danmark, hvor vi vil bevare ytringsfriheden, demokratiet og meget mere. Vi vil sørge for, at vores ældre får det bedre, og at vores kultur ikke bliver påvirket udefra. En stemme på Dansk Folkeparti er en stemme på et bedre Danmark. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sødt velsignet du mit hjerte når. Jeg elsker